Skal du til at vælge en hjemmesideudbyder til din nye virksomhed eller til en allerede eksisterende virksomhed, så lyt lige med her. Jeg har for nylig skiftet fra Simply til Squarespace, og det har nok været en af de bedste beslutninger, jeg nogensinde har taget. I Simply er man meget begrænset, hvis man ikke kan finde ud af kode, fordi deres hjemmesidebilleder er meget simplificeret, og det ligger måske også i navnet Simply. Hvorimod Squarespace, der kan du faktisk lave lidt lignende med at bare drag and drop, men du kan også implementere din egen custom code i forskellige sektioner, hvilket har gjort enormt meget for min hjemmeside. Ser man for eksempel på en af de key ting, som jeg har været super glad for, så er det, at jeg har kunnet formå at lave en video, både til computerversion og mobilversion, så det er to forskellige, og så er de også afspillere, når man kommer ind på siden. Det var et problem, jeg havde på Simply, hvor hvis jeg lagde en video op i en header, så blev det bare en still frame, når folk kom derind. Det gør det ikke på Squarespace, og det er en af de vigtigste ting for mig, når jeg står og laver videoproduktion. Så vil jeg selvfølgelig også gerne vise lidt af den video, jeg laver, og derfor så har det været et kæmpe game changer. Nogle andre ting er, at jeg for eksempel har fået lavet sådan en logo slider. Det tog mig lidt for lang tid at kode, men jeg fik det endelig lavet, og jeg synes det er mega fedt, at nu kan jeg sådan vise mine kunder, hvilke samarbejder jeg har igennem bare deres logoer, og det skaber en kæmpe sådan, hvad skal man sige, social proof, at jeg faktisk har været ude og arbejde med nogen. Noget af det, jeg nok er allermest stolt over, og også har taget ufattelig lang tid, det er at få lavet den her cases-side, hvor det er, at man kan skifte imellem 3 slags videoer, og det er egentlig de 3 slags typer videoer, jeg laver. Så jeg laver mainly brand-videoer, event-videoer, og så laver jeg SoMe-videoer. Alt i alt, så vil jeg altså recommend, at man bruger Squarespace frem for Simply. Og det lyder som om jeg har sponsoreret Squarespace. Det er jeg godt nok ikke. Jeg synes bare, at det har været så meget nemmere at bygge en hjemmeside, hvor jeg også er blevet super stolt af den. Og hvis I har lyst til at gå ind og se den, så kan I finde den her. Og ellers, så håber jeg egentlig bare, at I måske kunne bruge den her video, hvis I går og kigger efter en hjemmesideudbyder.